Action! Det er simpelthen del 6 fra Monco Drones testcenter med vores motorforsøg. Og vi mangler at udgive del 5. Men klokken er 14.38, og klokken 14.39 er et historisk øjeblik for os. Der har disse motor kørt 1 time. Og det er helt ukendt land, vi begiver os ind i nu. Og de kører videre. De har kørt 1 time, og vi har gået 1 time. Og det er forskningschef John Olsen fra Monco Drones Danske Testcenter. Eller Monco Drones Testcenter. Vi har et banebrydende forsøg. Og de har kørt over 1 time. Og der er ikke nogen, der ved, hvor langt så kan de køre. Kan den køre 1,5 eller 2 timer? Eller 4 timer? Det er helt ukendt viden. Og vi vil simpelthen følge forsøget.